Peter. Jeg er ked af at sige det, men du har ingen muskler i dine arme. Og du har heller ingen muskler i dine ben. Og du har heller ingen hjerneceller. Peter, hold så kæft. Du har desværre heller ingen muskler i din røv eller røvhul. Peter, for helvede, så slap dog af. Jeg er ikke færdig. Jeg sagde, hold kæft, din klamme abeunge. Sut min fuskinpik. Din fuskinretart. Peter, slap af. Det jeg prøver at sige er, at du hverken kan skide, prutte eller hømse. Hvad fanden er hømse? Ja, det må du sgu undskylde. Jeg ved faktisk ikke, hvad hømse er. Men du kan jo ikke skide eller prutte mere. Hvad har du tænkt dig at gøre? Jeg kan sgu da stadig skide, dit klamme las, lort. Peter, for satan. Du kan jo ikke skide eller prutte uden et anus. Eller røvhul. Prøv nu lige at høre her, flinse. Jeg kan stadig prutte, og ved du hvorfor? Ved du hvorfor? Nej. Fordi at jeg kan prutte med min boller. Peter, så er det ud. Ud med dig, din klamme abekat. Peter. Peter, nu slapper du af. Peter.